Hvad nu, hvis der var krig i mit land? Hvad nu, hvis jeg en dag skulle bede mine sønner forlade deres familier for at rejse til et fremmed land? Hvad nu, hvis jeg vidste, at de kunne dø på rejsen? Hvordan ville jeg kunne forsvare over for deres familier og min familie, at jeg sendte dem afsted? Ud i ukendte farer, og med en stor risiko for, at vi aldrig så dem igen. Hvad nu, hvis jeg selv tog afsted? Velvidende, at jeg er for gammel og i for dårlig form til at overleve rejsen. Hvad nu, hvis jeg tog chancen? Så skulle jeg forlade min kone, min datter og mine børnebørn og deres mødre i et land, hvor risikoen for, at de ville blive voldtaget, mishandlet, måske slået ihjel, når fjenden fandt ud af, at jeg var stukket af. Hvad nu, hvis mine sønner og jeg blev i landet? Vil vi så blive forfulgt, tortureret og dræbt, fordi vi ikke vil kæmpe på fjendens side? Hvad nu, hvis jeg valgte at kæmpe? Hvem skulle jeg så kæmpe for? De fremmede, som påstod, de ville hjælpe? Eller soldaten, som engang var min nabo og ven? Kunne jeg stole på de fremmede? Ville de hjælpe? Eller var de bare ude på at tage mit land? Var min nabo og gamle ven min fjende? Hvad nu, hvis hans modstand mod de fremmede var rigtig? Hvad nu, hvis jeg valgte at kæmpe på hans side? Hvad nu, hvis jeg valgte at kæmpe på de fremmedes side? Vil jeg kunne stole på dem? Hvad nu, hvis jeg allerede har tabt krigen, uanset om jeg vælger at flygte eller kæmpe? Hvem er min sande ven? Er det ham, der vil have alt, hvad jeg ejer, for at smule mine sønner ud? Er det min nabo og gamle ven, som slås for en sag, jeg ikke helt forstår? Eller er det de fremmede, som lover at hjælpe? Hvad nu, hvis det land, der har været i min families eje i mange generationer, ikke længere er mit? Hvis er det så? Hvad nu, hvis der var nogen, der kunne svare? Hvad hvis nu der var nogen, der kunne svare, som jeg tog at stole på? Hvad nu, hvis der ikke var krig i verden? Hvad nu, hvis vi bare kunne leve i fred med vores naboer? Så vil jeg ikke sidde her og tænke, hvad nu hvis?